I Danmark der gik der en konge rundt en gang. Konen var lækker og livet en sang. Kongen han tænkte, kan det mon være ved med den herlighed? Kunne det? Kunne jeg? Kongens lille bror var både lustet, dum og fej. Han lagde planer, og nu forstår I vist, alle dør til sidst. Den gamle kong Hamlet blev pludselig fundet død. Dronningen sørgede, fordi det betød, at hun var enke, og det var noget der sved. Al den ensomhed. Blev det sådan? Gud gjorde det ikke. Stykket skurken Claudius fik på et øjeblik indfanget enken, og hun var hurtigt klar. Det var wunderbar. Men helten prins Hamlet, han græd den arme mand, indtil et spøgelse sagde han, nu skulle hævne sig på sin faders bror. Det var nemlig mor. Er det sandt? Ja. Det var ikke slanget, men gift han døde af. Hamlet besluttede, at snart så slog han selv Claudius ihjel. Og Hamlet han tænkte, at før min onkel dør, er det vist bedst, hvis jeg spiller lidt skør. Folk blev forvirret, mon han har spist en svamp, eller har han dam? Havde han det? Kunne han ej? Men han nejede alle, selv hans mor blev trist og bleg. Alle kunne se, at den stakkels Hamlet led, var det kærlighed. For Hamlet han elskede Ophelia, fordi hun var en yndig og ret lækker pige. Faren var streng, sagde min pige, hold dig væk, ellers får du smæk. Kunne hun det? Føj, det var slemt. Styre et forelsket, ja det er jo ikke nemt. Hun blev ulykkelig og mange tårer flød, indtil hun var død. Men Hamlet fik en god idé, da cirkus kom til byen. Han bad dem spille kongens mor som indslag i revyen. Og det virkede. Og det virkede. Ja, det virkede for Hamlet. Da Hamlet talte med sin mor, der troede han så sin stedfar bag et tæppe, så begyndte han at slå. Og det virkede. Og det virkede. Og det virkede for Hamlet. Og manden bag gardinet døde straks, ja det var trist. For det var ikke kongen, men Ophelias far, jeg vidst. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede for Hamlet. Så Hamlet tog til England, hvor han blev en rigtig helt. Så kom han hjem og fandt Ophelia død, det var så fælt. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede ikke for Hamlet. Ophelias bror her lærtes, han var også smuk nu. For både far og søster døde, så han bandede sku. Så det virkede. Så det virkede. Og det virkede for Hamlet. Så lærtes indbød Hamlet til en ridderlig duel. Men sværet var smurt ind i gift, for han skulle slås ihjel. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede ikke for Hamlet. Og kongen havde planlagt mord på hele den samme dag. For der var gift i vinen, som prins Hamlet skulle have. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede ikke for Hamlet. Men alt gik galt for alle, for den stakkels dronning drak. Af Hamlets viner døde straks, auf Wiedersehen og tak. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede ikke for Hamlet. Og lærtes var uheldig og blev ramt af eget svær. Ja, det med gift, så det var dumt, vi siger lad det være.
Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede ikke for Hamlet. Øjnen, der blev Hamlet ramt af svære stakkels ven. Men før han døde, fandt han lige svære frem igen. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede ikke for Hamlet. Og Hamlet dræbte Claudius, og stykket er forbi. Til slut så må vi bare sige to be or not to be. Så det virkede. Så det virkede. Så det virkede for Hamlet. Kom nu. Nu. Hvordan Tak for det. Og kamerafolket, kig. Hvem mangler vi? Anne Holst. Det bliver godt, tror jeg.